Ja, goddag. Nu vil jeg gerne vise jer en implosion. Det er det modsatte af en eksplosion. Coladåse, hvor i der er en lille smule vand. Og det jeg gør nu, det er, at jeg ved at sætte coladåsen ind over bunsenbrænderen, så får jeg lynhurtigt det her vand til at koge. Og det betyder, at hele coladåsen om lidt vil være fyldt med vanddamp. Når jeg så vender dåsen om og stopper den ned i det kolde vand, så vil det vanddamp forsvinde, og det betyder, at lufttrykket inde i dåsen vil falde til noget nær 0. Og det vil jo omvendt betyde, at dåsen kommer ud for et ganske alvorligt ydre tryk, som vil knuse det fuldstændig. Vi prøver. Sådan ser dåsen ud, når den har været udsat for 1 atmosfæres tryk på udvendig side, men et tryk, der hedder 0 på indvendig side. Det kan man måske lige tænke lidt over, hvis man har tænkt sig at bygge en undervandsbåd, så skal man ikke lave den af en coladåse.